YouTube. Jakob her fra Dansk Gamers, og jeg vil vise, eller jeg vil bygge for jer i dag, fordi det er Let's Build, og det er, hvor jeg bygger et bricks hus, murstenshus. Ifølge mig, så synes jeg faktisk, det er ret flot. Ikke bare jo, det er ret fedt. Jeg glemmer på den dør. Det må jeg undskylde. Det er det eneste, jeg så mangler. Hvor er der en dør? Der. Så skal jeg lige have trykket op, fordi jeg skal bruge en af dem, jeg bygger for. Det er ret vigtigt, at jeg bygger det for jer, fordi det er ikke så over at se på. Men det tager ikke så lang tid at bygge. Det er ikke mere end lidt ruder, lidt glas, 2 iron blocks, 2 furnace, nogle mus eller bogreoler, og der er en creeper på den der, og på den del. Og der er en seng, og en chest, hvor der ikke er noget i, og crafting table. Og bricks tag, eller stone bricks tag, og det er deres, hvis de ikke har lagt mærke til det. Men nu vil jeg begynde at bygge for jer. Nu skal vi sige 3 bricks der. Jeg kan bruge en pickaxe. Det kan det godt. Ja, det var. Hvor mange blok er det her? Jeg kan ikke huske, om det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13. Okay, det er 13. Det er jeg ikke helt sikker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Og vi tager bare lige basis, hvor vi bare lige bygger murene og så for bricks. Nu er jeg ikke helt sikker på, om den er. Ja, det må jeg undskylde. Jeg tænkte bare, det var nok med 2 gange 64 bricks, men det er det jo bare. Og så måske, jo det er det. 2 gange 64 bricks passer det cirka nu. Så har vi ligesom basis sådan ud. Kan man ikke begynde at se ligheden? Så går vi sådan her. Nu begynder vi at bygge tavlen. Off. Ikke. Sådan der. Yes. Så er vi halvvejs med taget næsten. Så næsten. Så har vi lige en masse ekstra stak herude. Okay. Så har vi den. Nu ser det sådan her ud. Så skal vi have den her. Så skal vi have det her. Så der er 3 blocks. 1, 2, 3. Hvorfor kommer det, når man spiller på en flat map? Jeg har ikke helt rigtig forstået, hvad det er i, om det bare er vinden eller... Der er lige noget i øjet. Og så sådan, og så sådan. Så.
Så skal vi have de her to væk. For lige at sætte dem her. Og så skal der være. Og der er noget galt. Jeg synes bare ikke, det passer med lidt, når det gør. Så kan vi lige begynde at fjerne gulvet herinde. Og det skal jeg med lystrægulv, hvis I ved det. Jeg skal måske lige skrue lidt ned. Jeg er ikke helt sikker. Men i hvert fald, så jeg ved ikke, om det er nok med det her. Det må jeg håbe. Det skal det være. Eller det er det. Okay. Så har vi så fået lagt gulv herinde. Så kan vi lige så godt sætte døren i. Passer. For lige hvad det rigtigt. Så har vi sådan to. Så skal vi ind og rette det. Så har jeg valgt bare at gå her. Og så lige. Tror der. Jeg tror det. I hvert fald her. Sådan. Okay, og så skal vi lige herover, og så lige fordi så skal vi have der en double chest, en crafting table, så det kommer til at se sådan her. Så skal vi have mine 2 iron blocks, og så er det køleskab. Ja. Nej, og så lige sengen. Ja. Det var de fuldstændig identiske. Så det var slut for denne episode. Og det her, det var Danske Gamers. Og jeg vil begynde at bygge en by, hvor der er 2 af hver hus, fordi at jeg kan lige så godt bare lave det sådan. Så det bliver sådan 2 af hver hus. Ja, vi ses YouTube.